Den vej. Sæt dig ned. Og så lad være at kigge ind i kameraet, og så præsenteres. Og så lad være at kigge på mig. Ja. Right. Værsgo. Du sæt dig. Nå ja. Hej, og velkommen til Hej Matematik TV. Jeg hedder Nikolaj, og ved siden af mig sidder Søren. Har jeg taget en med til dig? Sådan. Yes. Vi hedder Hej Matematik. Slap dig over af, mand. Tag den nu bare på. Det er sgu da meget sjovt. Vi sidder her, vi er de samme hver eneste gang. Hvad er ideen? Slap nu af, det er jo ikke for fanden. Jamen, har du nogen idé? Skal vi videre med det? Nej, det er bare meget sjovt. Lad os bare køre. Så sig noget. Nej, men inden vi lige starter igen, så godt lige sige en ting. Altså, det der nu, og det med live, jeg har tænkt over det med live der. Jeg synes, fandme det er en dårlig idé. Du skal stå alene der foran. Da jeg arbejdede i Aqua, det har jeg gjort i mange år. Der stod jeg sammen med de andre gutter i bandet og spillede. Og så stod dem, der havde erfaring deroppe. Her. Hvis vi siger, det er scenen, så er det mig, der står her. Og så står du hernede. Nej, du står ikke her. Du står herude sammen med bandet. Ja. Og har kontakt med bandet, og så også samtidig kontakt med mig. Ja, men så skal jeg måske lige, Du skal ikke det op endnu. Det er ikke bare noget, man kommer. Det er noget, man kræver sin ret til. Man starter ikke deroppe. Man starter hernede. Okay, så gider jeg sgu ind. Så gider jeg ikke at lave det. Altså, så gider jeg ikke det pis. Så gider jeg ikke at være med. Mener du det? Slap dog af. Nej, men så kan du lave det her selv også. Det er ikke mig. Det er sgu da noget, vi gør sammen. Kom nu her, Nikolaj. Nikolaj! Kom. Sæt dig ned. Så snakker vi om det. Som mand til mand. Det er derfor, man er med. Det er derfor, man er familie med hinanden. Ikke? Så det er ikke sådan venskaber. Man kan ikke bryde familien. Sådan er det at være familie med hinanden. Og det gode er, ved at være familie med mig, der er noget at lære. Skal vi se noget fjernsyn?
fucking popsang. Nu har jeg købt mig en Walkman. Det var fantastisk. Det var det kommet til.